Nu kommer Torben. Hvad sker der, bro? What's up, bro? What's up? Altså bro, jeg har en smøg. Jeg prøver på at stoppe med at ryge. Wallah, så kan vi ikke være venner mere, mand. Ja. Torbjørn Årskov. Jeg kom ind. Ja, tak for den her gang, du. Ja. Ja, Nissan Ecuador, Rolex Sanchez, Wallah Habibi. Kom du med mig, min ven. Ja, min ven, hvad er dit problem så? Jeg vil meget gerne stoppe med at ryge. Jamen, nu skal du bare sige her, min ven. Jamen, den er her, min ven. Hvad fanden er det der, man? Du skulle da bare tykke med det der. Nej, hvad regner du mig for? Det er nikotintykker med, det stopper din træng til at ryge. Du skal spise det 4 gange om dagen. Vær så god. Tak. Tak for det. Så lidt, min ven. Ses. Vi ses. Jeg er fri! Hvad så? Er du kommet til fornuft? Skal du så have en smøg eller hvad? Nej, det er usundt at ryge. Du har... Der er ikke nogen, du har alligevel ikke nogen venner, mand. Så fuck dig selv. Okay, måske er det ikke så fedt at ryge alligevel. Sluk smøgen, før den slukker dig.